Hej sammen, og hjertelig velkommen tilbage til min YouTube-kanal. I dag så skal jeg snakke omkring min konfirmation. Der er rigtig mange, der bliver konfirmeret lige nu, så jeg tænkte, at jeg ville lave den her video, så der er nogle af jer, der måske kan få noget inspiration til, hvordan min konfirmation den foregik, og hvad for noget mad vi fik, og helt fra, hvordan min fest gik, til hvordan jeg gjorde mig klar om morgenen. Så hvis du gerne vil se det og høre lidt om det, så synes jeg egentlig bare, at du skal tage og se med i den her video. Hvis vi starter på, når jeg holdt min konfirmation, så holdt jeg den, eller hvornår jeg sådan blev konfirmeret. Det var den 10. april 2016, og jeg havde glædet mig rigtig meget til den her dag. Det tror jeg faktisk de fleste havde, men jeg havde glædet mig sindssygt meget, og jeg sov ikke hele natten, fordi jeg glædede mig bare sådan helt vildt meget. Og der er rigtig, rigtig mange af mine veninder, som ligesom brugte penge på at ligesom glatte deres hår, eller lave krøller, eller negle, eller makeup og sådan noget, men det gjorde jeg ikke. Min mor, hun ordnede mit hår og min kjole, og så lagde jeg sådan selv makeup. Jeg synes, det er meget vigtigt at bare have et helt naturligt ansigt, når man bliver konfirmeret, fordi man skal jo ligesom ikke vise en, man ikke er. For eksempel, hvis man tager mega meget makeup på, så det er jo ikke sådan den, man er. Så jeg synes bare, man skal være naturlig at ligesom være sig selv. Så ja, jeg vil lige fortælle, hvordan det sådan foregik om morgenen. Altså, jeg vågnede klokken 7 eller sådan noget, og jeg skulle konfirmeres klokken 9, altså i en kirke. Det var Nørretranders Kirke, hed den. Men jeg vågnede klokken 7 eller sådan noget, og glædede mig helt vildt meget. Og så fik jeg morgenmad. Jeg kunne ikke spise så meget, fordi jeg glædede mig bare sindssygt meget til ligesom at blev konfirmeret. Så gør jeg mig klar, og min mor lavede krøller på mig, hun ordnede min kjole. Det får egentlig særlig lidt, hvad det er, hun ordnede, fordi der skal noget ordnet noget specielt på min kjole. Og så kørte vi derover, og det var sindssygt vildt, mand. Holy shit, man. Jeg var nervøs, og fordi altså, der var mega mange mennesker i kirken, og jamen, det var så nervepirrende. Men det hele gik godt. Der var ikke noget, der ligesom gik dårligt. Det hele gik rigtig, rigtig godt. Jeg blev konfirmeret, og efter vi så var blevet konfirmeret ind i kirken, så gik vi så hen til vores fælleshus. Der vil lige komme et billede her, hvordan vores fælleshus så ud. Det var et rigtig dejligt fælleshus. Der har vi været hver gang, at der sådan har været store fester. At det ligesom det er et mindested, hvor vi holder store fester og sådan noget. Så det var meget fint. Og den bil, jeg kørte i, det var min kusines kærestes fars bil. Den kørte jeg så derover, men først kørte vi lige sådan igennem Aalborg for sådan at vise, at hey, det er mig, der blev konfirmeret her. Det var meget fedt, eller sådan. Ja, jeg følte mig sindssygt sej, altså. Så ja, det var egentlig bare det, der foregik, og så holdt vi selvfølgelig stor fest og sådan noget, og fik rigtig god mad. Og jeg vil lige forklare, hvordan mad også sådan var. Til hovedret, der fik vi... Det var laks og så tunmus, der var også lige kommet et billede. Vi fik laks og tunmus, og det smagte sindssygt godt, og så var der vist også noget brød til eller sådan noget. Og jeg fik ikke lige taget billeder af, hvad hedder det, aftensmaden, fordi det glemte jeg åbenbart. Men ja, og så til dessert, der havde min mor bestilt sådan nogle kager fra isbilen, fordi at det gjorde hun, og de smagte sindssygt godt. Og det mener jeg nok også, at jeg har et billede af. Det kommer også lige her, hvis jeg overhovedet har et billede. Det har jeg nok sikkert. Men ja, det var en sindssygt fed dag, og så til natmad, der fik vi vist hotdogs eller sådan noget. Det var sindssygt fedt, og ja, og jeg fik rigtig mange gaver, og fik også penge og sådan noget. Jamen, det var sindssygt fedt. Det var bare den bedste dag i hele mit liv. Så jeg virkelig nyder hvert eneste sekund af den, fordi at hold da op, hvor bliver den godt nok hurtigt væk. Men det, man viser nok allermest, det er nok ens kjole, og der har jeg også min kjole. Det skal lige siges, at den er meget beskidt, fordi at jeg har tabt alt muligt ketchup og alt sådan noget på. Men altså, vi tænker ikke rigtig at vaske den, fordi jeg kommer jo ikke sådan til at bruge den mere. Men det, jeg talte om, at min mor hun skulle ordne min kjole, det er det her bagpå, hvis I kan se det her. Det er sådan nogle snore noget. Det har vi selv sat på, fordi at... okay, måske skal jeg lige forklare lidt om min kjole. Min kjole, den har jeg købt af min kusine, fordi vi gider som sagt ikke rigtig sådan at købe en helt ny en, fordi altså, man har den kun på én gang, så hvorfor give sådan 10.000 for en kjole? Så vi købte den her for 600 kroner, og jeg har det helt fint med sådan at have en brugt kjole på, fordi så har den ligesom større betydning. Den har ligesom to minder bag, og det synes jeg så meget sådan, det var sådan yndigt, synes jeg. Så jeg har det helt fint med at have en brugt kjole på, i stedet for at købe en helt ny en. Så ja, og den ser sådan her ud. Ja, det er sådan noget bølger noget, og det jeg købte den her af min kusine. Hun havde den også på til sin konfirmation, og så havde jeg sådan en broche lige her på. Men jeg ved ikke desværre ikke, hvor den er henne. Det var sådan en guldbroche eller sådan noget. Og jeg havde ikke noget inde under den her, fordi der er sådan nogle pads-agtigt noget her. Men den faldt ret tit ned, fordi jeg som sagt ikke havde noget på, og det var sindssygt træls. Jeg er måske ikke helt så glad for den her kjole, fordi at den faldt meget ned og sådan noget. Men det her, det lavede min mor selv det her bagpå, og det var egentlig meget fint. Og det vi så bandt det med, det var sådan noget her snor-agtigt. Sådan noget snor her, og så kunne man sådan bestemme, hvor stramt den skulle bære og sådan noget. Og det var sådan noget her, og så var der sådan noget bånd her på, og det synes jeg var meget fint. Og ja, og så kan I så se, at der kom noget på her, og det er ikke så godt.
men sådan det er jo, og så er det sådan noget bølgenødagtigt her. Og der vil også lige komme et billede, så I ligesom kan se mig med den her kjole på. Og ja, der er ikke så meget at sige om den. Jeg havde også nogle gamasher indenunder, men igen, det er et år siden, jeg har ikke alle ting. Så dem kan jeg heller ikke lige finde, for jeg tror vist også, det gik i stykker eller sådan noget. Men ja, det var en okay kjole. Jeg ville ønske, jeg havde købt en anden, fordi den her, det var sgu ikke lige den bedste kjole. Men altså, det er lige meget. Og så til de sko, jeg havde på, der havde købt jeg også nogle sko af min kusine. Og de her sko, amen, seriøst. Ej, oh my god. Okay, jeg havde også den her på. Det er sådan en, det er sådan en der holder en lidt varm, eller man siger. Jeg synes, det er personligt meget godt lige sådan at holde sig lidt varm. Og det er sådan en agtig, hvad er det sådan noget? Sådan, man lige har over her, sådan du ved. Bare lige sådan. Ja, den havde jeg også på. Altså, det er sådan, den er langærmet, så det er sådan, så fryser man ikke. Og det synes jeg er også rigtig godt. Så fik jeg også den her med, da jeg købte kjolen og skoene af min kusine. Der fik jeg også den her med. Den brugte jeg dog ikke, fordi det var bare ikke mig. Så jeg, nej, den lod jeg være med at tage på. Men til skoene, jeg havde på, der havde jeg sådan nogle, hvad hedder det, højhæle på. Det stiger sådan her ud, og jeg var sindssygt vild med dem. Oh my god, man, jeg følte mig som en prinsesse. Jeg er ikke så vild med at have sådan en sneakers på, for jeg synes, det godt kan være lidt for hverdagsagtigt. Jeg synes, nu hvor man bliver konfirmeret, så skal man have det pæne på. Så selvfølgelig skulle jeg også have høje hæle på, og de her, de er størrelse 39. Og de er fra et mærke, der hedder Ivory, tror jeg, det hedder. Og min kusine, hun gav dem her med. Altså, da jeg købte kjolen til 600, så fik jeg skoene og den her med, og den her lille trøje ting eller sådan noget. Men ja, skoene var jeg rigtig glad for, da dem tog jeg på i kirken, og så da jeg kom ind til fælleshuset, så tog jeg så min Stan Smith på, som jeg så fik i blå mandagsgave. Så skoene, dem var jeg rigtig, rigtig glad for, jeg kunne virkelig, virkelig godt lide dem, så det var bare super fedt. Så går vi sådan hen til sådan kagen og sådan noget, og over på kagen, der var der sådan de her to, der var den her, sådan, det, jeg ved ikke, det skulle nok forestille mig eller sådan noget. Og så var der en fodboldspiller, fordi det er sådan min bror, og det her, det er sådan mig. Jeg vil bare lige sige, at de stod oven på kagen, fordi nu fandt jeg dem, og så kan jeg lige så godt forklare lidt om dem. Men ja, det var dem, der stod oven på kagen. Hvis vi så går videre til sådan kortene, vi delte ud til vores familie og sådan noget, fordi det var sådan invitationer. Men invitationerne, dem lavede vi sådan på Google, eller vi søgte på Google efter et eller andet, jeg ved ikke lige helt, hvad det var. Hvor man så kunne lave sin egen kort. Altså invitationer. Okay, jeg kan ikke finde ud af at sige det. Men vi lavede en kort til vores familie, fordi de skulle selvfølgelig inviteres med. Og der lavede dem her, og så her der står der så Silla og Mads. Og så er der en masse billeder af os, sådan af vores liv, eller hvad man siger. Og så her bagpå, der står der sådan noget, jeg kan lige liste op. Vi har glæden af at invitere dig, jer, til Silla og Mads' konfirmation. Konfirmationen finder sted i Nørtranders Kirke, søndag den 10. april 2016. Derefter er der middag på, det er så adressen, som jeg ikke siger. Svar udbedet senest den 20. marts. Ej, wow, det begynder ikke minder det her. Og så er der billeder af os, og ej, hvor er det fedt. Ej, wow, det var sindssygt fedt. Nu vil jeg lige forklare en af de gaver, jeg fik af mine forældre, som jeg sådan blev sindssygt glad for. Og det var det her billede her med mig, sådan alle mulige billeder af mig i. Og ja, jeg tænkte bare lige at vise det, fordi det var et billede, jeg fik, og så det blev jeg bare mega glad for. Og det ser sådan ud, og så er der bare sådan et billede af mig, da jeg var baby og sådan mindre og sådan noget. Ja, det er bare lige et billede af mig. Eller billeder af mig. Så ja, så håber jeg bare, at I alle konfirmander har en mega fantastisk konfirmation. Og til alle jer, der har holdt konfirmation, stort tillykke med det. Men jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den her video. Og ja, så er der ikke andet at sige. Vi ses bare i min næste video. Hej!